Du skal være en del af Jysk Musikteaters nye opsætning, hvis du gerne vil være en del af et fantastisk sammenhold. Ja, du bliver en del af en familie. På den måde sagt, at du er med til at tage ansvar for de medmennesker, du er sammen med. Man rykker sig meget, meget langt. Altså milevidt fra start til slut. Fra første sekund er at møde et kor med en masse mennesker, hvor vi ikke engang kender hinanden, kan få samlet et korn op og lave det magisk. Jeg husker tydeligt første gang, jeg gik ind ad dørene i Jysk Musikteater. Der var det sådan lidt, som om man kom hjem. Det er så et højt niveau. Der var mange nye ting, jeg skulle lære der, og det synes jeg, det var en helt vildt fed oplevelse. Men jeg synes også, det rykkede mig inden for min form for performance. Musical Silkeborg er også sindssygt gode til at tage sig af os frivillige. Og så er der jo mad. Både til festen og faktisk også under hele spilleperioden og lige dagene op til. Der er der, madordning, der er mad ud af huset. Og der kommer nogle søde mennesker og laver lækker mad til os. Fedt orkester og musikere. Når man så rykker ned i huset, og så skal man arbejde sammen med dem, og så man hører dem for første gang spille, så taber man munden. Jeg oplever niveauet til at være rigtig godt blandet sammen af både nogle professionelle, der er med, men også en stor række af frivillige eller amatører. Man får selv lyst til at give den 150.000%, fordi man kan se, hvor mega fedt det kommer til at blive. Det er rigtig, rigtig hårdt, men det er også rigtig, rigtig fedt.